Julia, du har lavet en ny bog i din serie om Rebekka Holm, Mirakelmanden. Kan du fortælle os lidt om den? Ja, altså det er jo første gang, hvor jeg simpelthen tager settingen med Rebekka og flytter det til udlandet, kan man sige. For ellers har jeg jo kun bevæget mig i København og Ringkøbing. Men nu er jeg på helt bar grund. Nu tager vi med Rebekka til Stockholm. Hun har været udsat for et meget groft overfald og fået skåret den ene side af ansigtet op. Hun må ikke arbejde, og hun er ved at blive vanvittig. Og derfor så tager hun op til Niklas i Stockholm for at rekreere sig. Men det kan hun jo så alligevel ikke helt, fordi hun kan ikke lade være med at gå og rode i hans ting. Og det bringer hende ud i, ja, en helt vild historie, kan man sige. Og det fører hende også til Finland. Altså, hun kommer ud på Finlands uhyggeligste ø. Din inspiration ellers, når du sådan har en hovedperson, hvad skal hun så indeholde? Jamen, jeg synes, det var, da jeg gik i gang med at skrive Rebekka, der var det rigtig vigtigt for mig at finde en person, hvor der var udvikling i. Så for eksempel, hvis jeg også, hun ikke skulle være enormt gammel, Miss Marble-agtig, eller hun skulle heller ikke være for ung og uprøvet. Så jeg tænkte sådan en kvinde på 35, som der så var en del år i, ville være det helt perfekte. Og så tænkte jeg, at hun skulle have mange lag, så hun blev ved med at være interessant. Både at skrive om for mig, men også for jer læsere at læse om. Og det synes jeg er lykkedes, og man lærer hende jo, når det er en serie, bedre og bedre at kende. Og på den måde udvikler man også mere og mere på hende, også på de personer omkring hende. Er det svært at blive ved med at finde på nye personer omkring Rebekka? Nej, det er det ikke. Altså, jeg synes, jeg er faktisk overrasket over, nu er det bog 6, jeg har skrevet. Og jeg har stadig, jeg virkelig sprudler af idéer til, hvad der skal ske med Rebekka, men også med de personer omkring hende. Så jeg synes ikke, 7-9-13, altså 7-9-13, så er jeg stadig sprængfyldt af rigtig mange gode idéer om, hvad hun kommer ud for. Det stakkels menneske. Ved du, hvad vi skal næste gang? Ja, det ved jeg. Ja. Og når jeg går i gang med en bog, så altså man kan sige, når jeg er i slutningen af en bog, så er jeg allerede videre i den næste, ikke? Så ved jeg så nogenlunde, hvad skal der ske og hvorfor. Og jeg glæder mig til at gå i gang. Hvorfor er det lige krimi-genren, du har kastet over? Jeg er jo vild med drab. Jeg elsker drab. Altså, det er simpelthen så interessant. Og det er jo det der med, det er jo mennesket, man er interesseret i, ikke? At forstå de følelser, de relationer, der er mellem mennesker. Og hvad det er, der gør, at nogen kommer så langt ud, at man begår et drab. Og det bliver jeg aldrig træt af. Nej, kunne du forestille dig en anden genre, du ville skrive i en gang? Lige nu har jeg skrevet faktisk noget andet, fordi at jeg også er inde hos Metafilmen. De har udvalgt nogle forfattere, de gerne vil arbejde med. Og jeg må bare konstatere, at sådan noget med at skrive komedie og romantik på den måde ikke er mig. Og det er heller ikke den type film eller bøger, der interesserer mig. Så jeg er igen gået i gang med at skrive crime, bare med en helt anden figur end Rebekka. Og jeg må bare konstatere, at jeg er til det. Jeg er til drab. Sådan noget som Twitter og Facebook, hvordan har du med det? Jeg bruger slet ikke Twitter. Altså, jeg bruger Facebook, og jeg er meget, meget dårlig på Instagram. Jeg har en intention om at blive rigtig god, men jeg er det ikke endnu, men jeg arbejder på det. Men jeg er rigtig glad for Facebook, og både for min private profil og for min forfatterprofil. Og jeg prøver, altså jeg har gjort mig umage for at uploade det, osv. Det lyder rigtig godt. Tak fordi du vil snakke med os. Tak fordi jeg måtte.